Det var start nummer 16, Anne-Sophie Nørgaard fra Gertens Casey, der har været med 4 fejl i fase 27,58. Næste rytter på banen, start nummer 17, Natasha Moberg fra Capriati Fonteheke. Og med på banen skal vi have start nummer 18, Camilla Sæby Hansen, der har været på Fronton i Blocks. Og i slusen start nummer 19, det er Nana Marie Dahlbjørn Storm, der har været på Kuljo. Så fik vi en ny rytter ind på førstepladsen. Den foreløbige førsteplads, Natasha Moberg, der lyder fra Capriati Fonteheke, med fejlfri tid 21,55.